Jeg kan ikke se. Se den der unge fan der. Prøv at se. Den er videre for borgen. Prøv at se, der er en der ikke er så stor. Kom, se her. Kom med luft. Så kig herind, Lav. Prøv at se, mor, der er han. Der er han, ja. Hvad hedder han? Er det Samson? Ja, det er Samson. Samson? Samson! Jeg tror, du kigger lidt, hvis han lige siger hej. Hej, Samson. Hej. Han er så fin. Han har godt nok små. Han er ved at blive sølvfarvet i stedet for. Jeg har godt set. Jeg gjorde det. Han skulle bare provokere. Og hvad her, han skulle gøre noget. Prøv at se ungen, Lav. Ej, hvor er den sød. Ja. Ja. Ej, det er sjovt, jeg tror, at det er aldrig det samme, som du siger. Jo, du må gerne gå med nu den vej. Prøv at se, der er en stor abe, der holder sin baby. Der. Når den er så med ryggen til? Ja. Den kan min abeunge, eller hvad? Ja, det må det være. Jeg synes, det kunne give det. Hey, nu skal de få græs. Nej, de kører den vej. Der er kun sådan en hus med. Ja, men jeg tænkte, de skulle ikke køre for langt væk, når de kører stolen. Nej. Du er den tunge. Jeg skulle sige, du er den tunge Baloo, baby. kom lige hen med kørestolen til Toge. Nå, ej, lille baby er det. Nå, har du set den lille, der sidder der? Ej, hvor det er den der, hvad den laver, Toge. Så er der ballade. Hvad laver den? Lav, prøv at komme og se, hvad aben laver. Prøv at se, kom her. Den svingede sig lige på det der, den der træstamme. Helt rundt, så den hang på hovedet, den lille. Det kan jeg også. Den sidder ved sin mor, og så kan jeg med. Hvad var det? Så den sidder over i hjørnet. Den sidder og skræmmer sig derovre. Det gør det aldrig mere. Ja. Ellers er det noget. Hvorfor gør han det? Han skulle lige vise det. Nej, der er det samme, så er det hans morfar. Hvorfor gør han det? Ja, det er det, jeg siger. Du ser moren, der sidder med sin lille bitte unge. Nej, der er 2 af dem. Og så er den lidt ældre. Far, prøv at kigge. Prøv at kigge, far. Prøv at se den der mor, der sidder med en unge. Den der helt lille unge. Den er sød. Så er der en, der klatrer lidt, og så løber den lidt. Hvorfor gør han? Mor kommer 2 sammen. Så. Hey! Prøv at se moren, der sidder og kigger. Latterlig. Ej, hvor sjovt den gamle. Han skulle lige. Hallo. Ja, så stopper jeg. Det kan være hele tiden. Jeg kan ikke stå med dig sådan her ret meget længere. Skal jeg holde benene? Jeg skal da bare ned og have fat i benene der, ligesom... Ja. Jeg er også bare lige svinge der rundt. Og der sidder også en derovre. De ser så let ud, når de gør det. Ej, hvor er den sød sådan lidt. Kan du se den lille, der sidder oppe i moren, Lav? Den her, den ser helt fed ud af det. Jeg ser ud, som jeg kigger derovre. Det er det, jeg siger. Det er den her lille kigge af det. Det ser godt nok noget cool ud. Det ser godt nok noget cool ud. Ja. Se hans telefon, den er flot. Ja, den er flot. Ja.
det med en drillehænge? Så nu får hun der igen. Nej, hvor er det synd. Nej. Nej. Ja, præcis, som vi viste også. Tina lige stille sig selv. Tina, se. Nej, jeg gider ikke det, der skal på. Nej, det kan jeg ikke. Nu kommer den kæmpe store igen. Får han tørst igen? Se, der er lige lidt gul ud. Vi kan lægge dem ned, skat. Kom så. Så, nu bliver far sgu sur. Det er Samson. Hvor? Der var en, han løber igen. Tabt så meget, og han er nok lidt svag i øjeblikket. Så han vælger sine kampe med omhu, og det er nok derfor, han vælger at holde sig lidt bagved, mens de unge så kan sidde foran og tage sig af det, jeg spiller ind til. I øvrigt, så skal I ikke bekymre jer om de vinder, som ikke får noget at spise på nuværende tidspunkt. Fordi det her, det er bare lidt eftermiddagskaffe. Samson, han spiser i alt 10 kilo grøntsager hver dag. Og dermed også sagt, at gorillaer er vegetar. Ude i naturen, der ser man, at gorillaerne bruger cirka halvdelen af dagen for at spise, og så den anden halvdel af dagen for at få at sove. Det tager nemlig lang tid at plads sig igennem 10 kilo grønt. Og det giver egentlig ikke så meget energi, og derfor skal der også soves meget. Æbler her, det er sødt og godt, og virker derfor som en slags lokkemad. Mange forestiller sig, at gorillaer de lever af frugt i naturen. Det er der altså ikke ret meget af. Derimod så er der rigtig mange blade. Så blade og grene og bark og den slags, det er det, som de primært spiser i regnskoven i Afrika, hvor de kommer fra. Nej, det var fladt, det der. Så har vi vandet, og så kan I se, at Fiona, hun er meget forsigtig, når hun tager æblerne. Og det er fordi, at gorillaer ikke kan svømme. Grunden til, at de ikke kan svømme, det er, at de er tungere end vand. De har ikke ret meget fedt på deres krop. De står stort set kun af muskler. Og muskler er tungere end vand, og derfor går de til bunds. Så vandkraven, det er altså den eneste barriere, og også tilstrækkelig barriere mellem gorillaerne og os. Der er flere, der spurgt mig, om ikke jeg skal derind, men jeg siger nej tak. Og det gør jeg selvfølgelig, fordi det er halvvilde dyr, men også fordi Samson, han har et godt øje til mig. Jeg er nemlig en af de hunder. Jeg er en af de hunder, som ofte kommer herud. Det var flabet, det der. Jeg er ikke ret god til at kaste, men det går nok alligevel. Samson, han er indfanget i naturen. Som helt lille, så er han kommet i zoologisk have og har levet sammen med andre gorillaer. Og derfor så fungerer han godt som gorilla. Men han er ikke i tvivl om, hvem af os, der er mænd og kvinder. Og jeg er altså en af de kvinder, en af de kunder, som kommer af heroppe. Og set med Samsons øjne må det betyde, at jeg er interesseret. Og så oplever han desværre det gang på gang, at jeg går min vej igen. Og det er han meget frustreret over.
Så hvis jeg kom ind til gorillaerne, så er jeg ikke i tvivl om, at der ville ske det, at Samson ville fare frem mod mig og måske slå mig i jorden for at få mig til at lære at blive ligesom, for at få mig til at underkaste mig. Men i øvrigt så har vi mindst muligt fysisk kontakt med dyrene. Vi går ikke ind til dem. Af den simple grund, at så præger man dem på mennesker, og det skal man helst undgå. Man skal helst være gorillaer, der som selv finder ud af, hvordan flokken bedst fungerer. Når nu Samson her spiser, hvis jeg kunne være heldig og få et æble over til ham, så prøver han ikke mærke til, at muskulaturen oven på hans hoved bevæger sig. Det lyder skørt, men han har tykke muskler helt op ovenpå hovedet. Hvis vi fortsætter stigen her, så kommer I i en hytte, hvor I kan se gorilla-kranium. Og der kan I se, at der oven på kraniet er en høj benkamp. Og den fungerer som hæfte for tykke musklerne. Vores tykke muskler, de strækker sig fra underkæben og så op i tændingen. Men her er de altså næsten dobbelt så lange. Det betyder, at de er meget stærke. Det kan måske også være heldigt at se Samsons tænder, så vil I se, at hans hjørnetænder er på størrelse med en hundeløves. De her stærke, tykke muskler og spidse tænder er noget, gorillahanner bruger, når de skal forsvare flokken. Så hvis nu Samson skulle opleve, at der kom en fremmed han og forsøgte at tage hans gutter, så kunne man godt forestille sig, at han bare ville gå til angreb, men det gør gorillaer ikke, fordi når de slås, så slås de med livet som indsats. Så hannerne, de vil typisk sidde på afstand af hinanden, sidde og se hinanden an, og så vil de klø sig rundt omkring på kroppen, overarmene, skuldrene for at vise hinanden, hvor stærke de er. Og så sidder de og galer, ikke fordi de er trætte, men så viser de tænder, og får på den måde på knapter på afstand. Hvis så ikke den fremmede han fortrækker, så stiller de sig op, viser siden til, viser brystet. Og derefter er det, de rejser sig op på bagben og slår sig på brystet for at virke dominerende. Hvis ikke det får den fremmede han til at flygte, så er det, at går til angreb på gorillaerne og slås en til en af dem, mister livet. Og det der fjolderi, det er altså et spørgsmål om etik. Så derfor så undgår jeg at belønne det, fordi ellers så bliver de selvfølgelig bare ved. Desværre så er gorillaerne truet af udryddelse i naturen. Og det er de primært på grund af jagt. Jagt det er ikke noget nyt fænomen. Gorillaerne er blevet jagtet af lokale i skoven gennem mange, mange år. Men den jagt, der finder sted nu, den er meget mere alvorlig, for den er nemlig kommerciel. I Afrikas regnskov, der arbejder tømmerfirmaer i stor stil på at fælde træer. Og mange af de her træer, de havner i Europa. Cirka halvdelen af det, der bliver fældet i Afrika, havner i Europa. Vi bruger det blandt andet til havemøbler og vindetrammer, bordplader, gulvlamper, skærebrædder og solstænger osv. Så længe vi aftager de her produkter, så er vi desværre ved til at bane vej for jægerne. Fordi når tømmerfirmaerne de arbejder i skoven, så er de nødt til at lave veje i skoven, så de redskaberne ikke må træde med på igen. Men derfor er skoven gjort tilgængelig for jægerne. Hvis vi skal gøre noget for at hjælpe gorillaerne, så skal vi undlade at købe tropisk træ. Vi har dog den mulighed, at vi kan købe noget, der er miljøgodkendt. Så er der i hvert fald en chance for, at det kommer fra skovområder, hvor man har bæredygtig skovdrift eller plantage. Hvis ikke det er miljøgodkendt, så kommer det 100% sikkert fra skovområder, hvor den her ulovlige jagt finder sted. Miljøgodkendt, det er træet, hvis det har fået et stempel, hvorpå der står FSC.
Hvis ikke der er det her stemme, så er det i hvert fald ikke. Nu er der kommet en gorilla mere til, helt op bag træstammen, allerøverst. Og det er Nille, det er en gammel hund. Nille er faktisk lige blevet 49 år gammel. Imponerende alder. Den ældste kendte i zoologisk have blev 58 år gammel. Men Samson på 41, han har allerede overskredet gennemsnitslevealder mange gange. Nille, hun er ligesom Samson indfanget i naturen. Hun blev købt af et dansk ægtepar og fløjet til Aalborg, hvor hun boede i en lille lejlighed. Jeg formoder, at de har købt den for at have den som kæledyrsag. Men jeg er også ganske sikker på, at det er ret hurtigt at finde ud af, at det er ikke særlig nemt at have en gorilla i sit hjem. Så de forærede hende efter halvandet års tid til Aalborgs zoologiske have. I modsætning til Samson, så har Nille haft så meget menneskekontakt, at hun er blevet kværet på mennesker. Og det betyder blandt andet, at hun har tænkt meget